Hvad så? Du må ikke køre herinde. Jo, hvorfor må jeg ikke det? Fordi det er ulovligt at køre på knallert i center. Nej. Jo, Hvorfor? det er det. Nej. Jo, Under færdselsloven paragraf 27 stykke 3 siger, at jeg gerne må køre herinde. det vil jeg skide på, der står, Det er ikke noget med, at du skider på. Du er da ikke loven. Altså, hvad fanden er det for noget bullshit, du siger? men der står skilte, at du ikke må køre herinde. Hvor? Der plejer at stå et dernede, og der plejer at stå et der. Deroppe. Og det er et knallertskilt. Og ikke det der motorcykel- og bilskilt. Det er ikke et knallert, du har. Det er en knallert. De, der står dernede og heroppe, det er motorcykel- og bilskilt. Det er ikke knallert. Knallert og bil, det er to forskellige skilte. Dem, der er knallertskilte, det ligner mere en Puk Maxi. Der bor her. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt for folk. Og det er virkelig ikke mit problem. Det er virkelig ikke mit problem. Det kan vi høre. Hvad mener du med? Ja, præcis. Som, Kør ud med dig. og, om jeg sviner eller ej, det kan da ramme mig i papan. Om jeg gør det eller ej, altså. Hvad fanden rammer det dig?